Dette screencast handler om toligninger med to ubekendte. Jeg vil gerne først snakke lidt om, hvad den her toligninger med to ubekendte kan bruges til, og hvorfor skal man have to ligninger. Jeg starter med et eksempel. Lad os sige, at vi kommer til en klasse med 30 elever i, og der oplyses, at der er både piger og drenge. Piger og drenge. Og det vil sige, hvis jeg tænker på antal piger, det kalder jeg P, og antal drenge, jeg kalder den D. Og så er piger plus drenge er lige med 30 i denne klasse. Godt, nu hvis de kommer, og nogen af spørger mig, at udregne antallet af piger. Men den her opløsning, som jeg har, og jeg kender bare, at pigerne og drengene er lige med 30, men jeg har ikke flere opløsninger, så der kunne være alt muligt mulighed, hvor mange piger er der i klassen, og hvor mange drenge er der i klassen. Så jeg kan ikke løse den her ligning, hvis jeg har to ubekendte. Hvis jeg har to ubekendte og en ligning, så jeg kan ikke løse ligningen. Jeg er nødt til at have en ekstra information. Så den er ikke nok med en ligning. Så jeg kommer og se, ved du hvad, det var ikke kun det her. Jeg skal give lidt ekstra opløsning, jeg kan ikke løse det. Og se, at vi ved, at antallet af piger er dobbelt så stor som antallet af drenge. Nu, hvis det kommer at spørge udregn antallet af piger, så kan jeg godt svare på det. Måske nogle af jer kan allerede svare på det. Prøv lige så der en pause på videoen og se, om kan I selv finde ud af det, uden noget som helst regning. Hvis vi har en klasse af 30 elever, og vi ved, at antallet af piger er dobbelt så stort som antallet af drenge, kan I gætte jer frem, at hvor mange piger må det være i klassen? Det kan I sagtens. Så jeg kommer og skriver her ned under, at så nu har jeg en ekstra opløsning, det hedder antal piger, lige med 2 gange antal drenge, det er dobbelt så stort. Så har jeg nu to ligninger med to ubekendte. Så nu kan jeg godt komme tilbage til emnet, som den jeg skal snakke om. Så når jeg har to ligninger med to ubekendte, jeg kan godt løse den her ligning. Jeg har information nok til at kunne løse ligningen. Hvis nogen af jer kan godt svare på det nu, selvfølgelig kan jeg sige, at det må det være antallet piger lige med 20 og antallet drenge lige med 10, fordi sum af dem bliver 30, og samtidig pigerne er dobbelt så stor som drenge. Så kan man godt gætte sig frem i sådan en type opgaver, men hvad er den rigtige mål, eller hvad er den algebraiske mål? Hvad så hvis vi kan ikke gætte frem, hvad kan vi gøre i stedet for? Der er to metoder. Jeg vil lige først forklare, hvordan kan man løse den her opgave, og så bagefter jeg vil forklare to metoder. Så en af dem, det hedder lige af stor koefficienters metode, så kommer vi her bagefter, og det andet, det hedder substitution metode. Men vi kommer frem til det. Jeg prøver lige at løse den her ligning, for jeg vil hjælpe en algebraisk metode. Og for mig, den nemmeste er, at jeg bare kommer og sætter den her 2D, som er pi lige med 2D, så jeg sætter den her 2D på pi's plads i den første ligning, og så kommer jeg frem til, at 2D plus 1D lige med 30. Godt, og hvis jeg sætter den her lige med 30, så 2D plus
1D giver 3D, lige med 30, og hvis jeg løser den som en almindelig ligning, nu har jeg kun én ligning og én ubekendte, så jeg kan godt løse den. Og det giver 10, det vil sige antallet drenge er lige med 10. Og når jeg har fundet drengene, og vi er veldig godt på forhånd, at pigerne er dobbelt så store som drengene, så fordi pigerne var dobbelt så store som drengen, så kan jeg skrive p lige med 2 gange 10, p lige med 20. Så jeg har fundet antallet piger her, som var svar. Så det var, jeg har fundet begge to ubekendterne her, men jeg skulle bare kunne svare, hvor mange piger var der i klassen, og det har jeg fundet. Så det vil sige, hvis man har 2 ligninger med 2 ubekendte, man kan løse det, og så finder man frem til begge to ubekendterne. Godt, så antallet piger. Svaret er 20. Godt, så der har jeg fundet svar. Nu kommer jeg til at forklare, hvor jeg er en af metoderne. Den metode, jeg har brugt, det hedder substitution-metode. Men hvad kommer jeg til den her metode senere? Jeg vil først undervise den, der hedder lige store koefficienters metode. Godt, vi kommer og kigge på et andet eksempel. I eksemplet står der at løse nilestående ligningssystem. Hvis der er 2 ligninger med 2 ubekendte, eller 3 ligninger med 3 ubekendte, så det hedder ligningssystem. Og det kan man godt se herfra. Man bruger en tuberparentes, og man skriver den første ligning, den øverst, og så næste ligning nederst. Og så skal vi løse den først i hånd, og så bagefter, så skal vi bruge mapet til at tjekke. Jeg starter med at forklare, hvordan jeg kan løse den her ligningssystem ved hjælp af den her metode. Det hedder lige store koefficienters metode. Og så i en anden video forklarer jeg metode 2. Godt, jeg starter med at se, at jeg skal løse den her ligningssystem. Jeg skriver den her en gang til det her for mig selv. Jeg skal vælge en sort. Godt, jeg skriver en gang til ligningen for mig selv. Godt. Det jeg skal lige kigge på, det er sådan, at vi skal kigge på de her koefficienter. Det hedder koefficienter. Det er et tal, der ganges med et bogstav. Man kan også kalde dem faktorer. Det har jeg forklaret tidligere. En faktor, der er et tal eller et bogstav, der ganges med en anden. Men noget særligt, hvis der er kun et tal, man kalder den koefficient. Så vi kigger på koefficienterne, som jeg har markeret med gul. Og så kigger vi på koefficienterne, der tilhører til en ubekendte. Vi kigger på 5 og 2, og vi kigger på 3 og 6. Ja. Godt. Vores mål er, at de skal blive lige store. Det vil sige 5 og 2 skal vi lige store, eller 3 og 6 skal vi lige store. Og det nemmeste mål er i denne her opgave er, at hvis 3 og 6 bliver lige store. Fordi hvis jeg ganger 3 med 2, så får jeg 6 her, der det gør den her 6. Så jeg kan udregne, jeg kan komme frem til den her koefficient. Men hvis 5 og 2 skal være ens, så skal jeg gange 2 med 2,5. Og den er lidt decimaltal, og det er lidt besværligt, at man regner det i hånd, så man undgår decimalerne. Så det er bedre, at jeg gør sådan, at de to koefficienterne for y bliver ens. Og hvad det betyder? Det betyder, at hvis jeg skal komme og gange 2 med hele den her første ligning, så skal jeg gange 2 i hele. Hvis jeg tænker på, at den her ligning skal ganges i alle tallene, så får jeg i nye ligningssystem,
som kan bruges til, at jeg kan nemmere arbejde med det. Så den første ligning, så bliver det, når jeg ganger 2 i 5, det giver 10x. Hvis jeg ganger 2 i 3, det bliver 6y. Og hvis jeg ganger 2 med 34, det giver 68. Og den næste ligning, det skal være uden ændring, så det bliver bare 2x plus 6y lige med 52. Godt. Nu jeg kan godt kigge på de to koefficienterne for y. Jeg siger, at de to er lige store. Og det var den, min metode går ud på. Så der er derfor, det kaldes lige store koefficienter hos metode. Jeg sætter den her lidt større. Så jeg kan lige sige. Så det hedder lige store koefficienter hos metoden. Så nu koefficienterne er lige store. Og nu så skal jeg gøre noget særligt. Jeg skal tænke på, at jeg kommer og trække den her ligning 2 for ligning 1. Det vil sige, at jeg skal trække dem for hinanden. Så det bliver den første del, det bliver 10x minus 2x. Så det giver 8x. Det bliver 6y minus 6y, hvis jeg tænker på, at man gerne kan minus i hele, ikke? Skal jeg lige huske det. Så det bliver 6y minus 6y. Det vil sige, at de to går ud med hinanden. Det giver 0, og jeg gider ikke at skrive. Og så den sidste, det bliver bare 68 minus 52. Så den har jeg tilbage. Så skal jeg bare lige udregne, det giver 8x her. Den er lige med, og så skal jeg trække det så for hinanden. Og det giver 16. Godt. Nu har jeg fået en ligning med en ubekendte her, så jeg kan bare løse den som almindelig ligning. Så dividerer jeg begge sider med 8. Det giver 2. Så det vil sige, at en af ubekendterne er lige med x lige med 2. Så jeg har fundet en af mine ubekendte. Godt. Nu skal jeg finde den næste. Det vil sige, at jeg skal finde y. Og det jeg gør her sådan, at jeg kommer tilbage heroppe. Og så vælger jeg en af de ligninger, ligegyldigt hvilken. Og så sætter I bare 2 på x's plads, og så udregner I bare det. Jeg vælger den første ligning. 5x plus 6. Ja, så skriver jeg her. For at finde y. Sætter jeg x lige med 2 i en af ligningerne. Så vores ligning, det hedder 5x plus 3y lige med 34. Så sætter jeg 2 på x's plads. Det giver 10. Og så her jeg lyser den som almindelig ligning. Læg mærke til her, den er en almindelig ligning nu. Og det giver 8. Så det vil sige, lig med 8. Det var min nummer 2 på weekenden. Så det vil sige, at jeg har udregnet ligning. Jeg har løst ligningssystemet. Og svært, ja. Kan jeg se. Svært. Ja. X lige med 2. Og y lige med 8. Hvis jeg skal udregne den her i Maple. Og jeg skal bare skrive på den måde. Jeg skriver her på forhånd. Jeg skal skrive et skum. Jeg skal skrive solve parentes. En turboparentes, og så skriver I den første ligning, kommer den anden ligning, er slut med den her turboparentes, og så kommer igen, så skriver I x, y, fordi vi har 2 ubekendte, der skal løses, skal kommes frem, og så igen, man sætter turboparentes rundt omkring, husk at der skal have en slutparentes
rundt om det hele udtrykket, og når I trykker på Enter, der kommer svar med det samme. Nu er spørgsmålet hvad så hvis vi har ikke noget maple, og vi skulle bare lige finde ud af, om det vi har udregnet i hånd er korrekt. Nu er jeg færdig, og jeg har fundet de 2 svar, og jeg har ikke noget maple at tjekke om det, så jeg har fundet er rigtigt eller ej. Det jeg gør er sådan, at det kommer op, og jeg siger, at jeg har brugt den her ligning for den sidste gang, som jeg har fundet de 2 resultat. Så skal I prøve at sætte de 2 resultat, det vil sige x lige med 2 og y lige med 8, i det anden ligning. Det vil sige, at jeg kommer op her. Den har jeg brugt sidst. Så skal jeg sætte den her 2 på x's plads, 8 på y's plads i nummer 2 ligning og se, om de passer. I princippet skal jeg passe med begge 2, men bare fordi for at tjekke, det er nemmere, at man bruger den ligning, som var til sidst. Så man har ikke prøvet det til sidst. Jeg kan lige se, at jeg tager den her ligning. Og så jeg sætter x lige med 2, det var den, som jeg har fundet. X var 2 og y lige med 8 i den her ligning. Og se, hvad det giver. 2 gange 2 plus 6 gange 8. Jeg skal tjekke, om det giver 52. Det giver 4, og 6 gange det giver 48, og det giver jo 52, så det passer. Og fordi det passer, så det her har udregnet er korrekt. Selvfølgelig man skal også tjekke, man kan godt tjekke den her ligning også, men det behøver ikke. Vi behøver ikke faktisk lige gøre det. Men i princippet skal jeg passe med begge 2 ligninger, I kan selv tjekke.